Hvis vi gerne vil i gang med at downloade League of Legends på vores Mac, skal vi først og fremmest, når vi er inde i vores browser, gå ind på Google og søge efter selve spillet League of Legends. Vi går ind på den officielle side og klikker på knappen øverst til højre. Hvis vi allerede har en Riot Games konto, kan vi logge ind. I vores tilfælde vælger vi at oprette en konto. I dette afsnit skal vi indtaste vores e-mailadresse og klikke på pilen for at fortsætte. Nu vil de sende os en kode til den e-mail, vi har indtastet i det forrige afsnit. Så vi skriver den kode i disse felter og klikker på næste. I dette afsnit bliver vi spurgt om vores fødselsdato, så vi skriver den og klikker på næste. I det næste afsnit skriver vi det brugernavn, vi gerne vil have, og går videre til næste trin. Nu skal vi skrive en adgangskode til vores konto og bekræfte den. Når vi er nået hertil, skal vi læse og acceptere vilkår og betingelser. Når dette er gjort, klikker vi på feltet for at downloade til Mac. Vi vælger, hvor vi vil gemme filen, og der bliver downloadet et installationsprogram, som vi åbner. Derefter klikker vi på installationsknappen. Et vindue som dette åbnes, hvor vi indtaster de oplysninger, de beder om, og klikker på pilen. Så begynder spillet at blive downloadet. Når downloadet er færdigt, klikker vi på spil og udfylder disse felter. Spillet starter, og vi kan nu nyde League of Legends på vores Mac.